her hos Lukas Sak i Rørvig. Nu vil jeg gerne lige vise jer nogle nye ting, jeg har fået, og nogle nye sjaler, jeg har lavet herovre i Rørvig, inspireret af havet og luften og lyset. Jeg hænger her i det nyudsprungne egetræ. Og som I kan fornemme, så er der sådan nogle grønlige farver. Og så her bagved kan I fornemme nogle nye farver, jeg har fået fra Neugier-modellen fra Privatsakken. Og jeg har flere farver, der lige hænger her. Det er bare for lige at give et lille indblik. Og så har jeg fået nye farver fra Kuludalen, de håndknyttede sjaler fra mellem Tibet og Himalaya. Meget, meget smukke sjaler her i nogle grønne nuancer og nogle med lidt mørk baggrund og nogle jordfarver. Meget, meget flotte. Det eneste sjal er unikt. Så har jeg fået nye farver i praktik i de her silkekjoler. Skønne kjoler. 2 lag silke, der er syet sammen med lommer. En skøn sommerkjole. Og jeg har også flere farver, der lige hænger her. Jeg synes bare, de er så smukke, de her havfarver. Og så kan vi gå videre her, så kan jeg vise jer, at jeg har også fået en ny smuk model fra Praktik med et lille ærme. En lille lang kjole, men sådan en let kvalitet, quiltet kvalitet med lommer. Og jeg har fået nye farver i silkesjaler, og som I kan se her fra Kuludalen, er de håndknyttede sjaler i smukke nuancer. Flere farver fra Praktik i de silkekjolerne. Så jeg har fået rigtig mange farver og nye modeller, også flere end jeg lige viser her. Så kom forbi butikken i Ry, som jeg jo har åbent her tirsdag, onsdag og torsdag, hvor I kan finde alle de her smukke ting og meget, meget mere. Jeg glæder mig til at se jer. Hej.